Hans navn står højt på listen over de udødelige kunstnere. Elvis Presley. Hans musik og hans person holdes i live af mennesker overalt i verden. Her møder vi to af dem. Henrik Oest er præst i det nordlige Aarhus og har i mange år holdt foredrag om sit store idol. Karsten Holm er kirketjener i Skanderborg, men oprindeligt uddannet sanger fra det jyske musikkonservatorium. Han giver mange kirkekoncerter, hvor han synger den musik, vi kender fra Elvis' repertoire. De to mødes her i Graceland i Randers, en kopi af Elvis' hus i Memphis, Tennessee, for at give os en fornemmelse af mennesket bag myten Elvis. Den 16. august 1977, der var jeg lige flyttet sammen med min kone, og vi havde hele dagen igennem malet lejligheden med brune og grønne farver, som det var moderne i 1977, og så var det jo klart, at noget af det, der var allervigtigst at få installeret, det var radioen og pladespilleren. Og jeg fik det op at stå der ved klokken 9 om aftenen, og efter en god dags arbejde med farverne der, så tændte vi for radioen, og ud lød en Elvis-melodi. Og det var lige noget for mig, jeg altid været Elvis-fan. Det var bare alle tiders. Og der var nogen inde i studiet, der fortalte om Elvis, og de spillede en Elvis-melodi igen. Jeg tænkte, det var egentlig lidt underligt. Og de sagde så, at ja, men vi vil jo få mange nye melodier fra Elvis, sange fra Elvis og hits fra Elvis. Og jeg tænkte, nej, okay, der var ikke sket noget med Elvis. Jeg var lidt nervøs. Så meget spillede de altså ikke Elvis der i 1977. Og de spillede det ene nummer efter det andet, og Hans Otto Bisgaard kom ind i studiet, og jeg blev mere og mere usikker på det her. Og så kom det så, at kl. 15.30 lokal Memphis-tid var det annonceret, at Elvis Presley, the king of rock and roll, var død. Og lige i det øjeblik, der stod verden stille for mig. Fordi det synes jeg simpelthen det var svært at forholde sig til, og jeg glemmer det aldrig. Og efter tiden spillede de jo masser af Elvis musik i et par timer, og dagen efter var alle aviser jo optaget af det her fænomen Elvis Presley og hvad han havde betydet. Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul. Needing a friend to save me in the end. Oh, won't you tell me where could I go but to the Lord? Oh, won't you tell me where could I go but to the Og han har betydet meget for mig. Helt fra jeg var lille bitte, for jeg har 2 store brødre, som var optaget af Elvis. Der er 5 og 10 år imellem, så det første musik, jeg hørte, det var Elvis. De første plader, jeg overhovedet fik samlet sammen på min lille bitte anlæg, det var Elvis. Og han har fulgt mig lige siden. Og også på de tidspunkter, hvor det jo ikke var særlig moderne med Elvis, hvor det var Beatles og Rolling Stones, så havde jeg sådan mit eget lille hellige rum, hvor jeg kunne gå ind og lytte til mine Elvis-plader. Jeg kunne gå ned i antikvitetsbutikkerne nede i Aarhus og købe de her Elvis-plader, som ikke var i så høj kurs længere. Og så på den måde få opbygget en samling. Og så min fascination af personen også, den lå jo også i det. Men den blev jo så også, må man nok sige, udviklet efter hans død. Som Dan Tyrell sagde, at dø, det var Elvis' største hit. Og selvom jeg synes, dengang jeg hørte den udtalelse, at det var forkert at sige, og det var ondt, så har onkel Danny jo ret på et eller andet niveau. Han har heller aldrig været så anerkendt som kunstner, som han blev efter sin død. Og så den der myte, han jo så også mens han levede, byggede op som den der lidt fjerne person, den der king of rock and roll og king of pop, som man jo ikke kunne se i levende live, men man skulle ind i biograferne og se, og han levede det her meget specielle liv i Graceland.
det havde han jo selv været med til at bygge op, men det blev jo endnu mere forstærket, efter han døde, og der kom al den her nærmest kult omkring hans person. Og det er jo dybt fascinerende. Dybt fascinerende historie om den her meget, meget fattige lille dreng, der kommer til den her store by Memphis. Og han er dybt, dybt fattig. Frygtelig, frygtelig. Hans far får 2,5 års fængsel, fordi han ændrer et 3-tal til et 8-tal på en check, som han har fået, fordi de var i desperat mangel af penge. Og så bliver han, det eneste han vidste, han kunne, det var at synge. Og det er så det, han brager igennem. Og ændrer jo hele ungdomskulturen, fordi han kunne noget. Og hvor han havde det fra, og hvor han havde den her karisma og en fantastisk stemme, også, det er dybt fascinerende. Og det har jeg været optaget af hele livet igen. I'm gonna walk them golden stairs, 'cause I know my Jesus answers all of my prayer. Well, I know when he calls me to my home on high, I'll walk them golden stairs when I die. Oh Lord, you know that I can hardly wait to reach that sweet by and by. And now I see those pearly gates. I'll walk them golden stairs when I die. Well, I'm gonna walk them golden stairs, 'cause I know my Jesus answers all of my prayer. Well, I know when he calls me to my home on high, I'll walk them golden stairs when I die. When Jesus says to me, well done, and all my cares are laid by. I lay down my soul, my battle and won. I'll walk them golden stairs when I die. Well, I'm gonna walk them golden stairs, 'cause I know my Jesus answers all of my prayer. Well, I know when he calls me to my home on high, I'll walk them golden stairs when I die. When Jesus says to me, well done, and all my cares are laid by. I lay down my soul, my battles are won. I'll walk them golden stairs when I die. Well, I'm gonna walk them golden stairs, 'cause I know my Jesus answers all of my prayer. Well, I know when he calls me to my home on high, I'll walk them golden stairs when I die. Well, I'm gonna walk them golden stairs, 'cause I know my Jesus answers all of my prayer. Well, I know when he calls me to my home on high, I'll walk them golden stairs when I die. Som John Lennon også sagde, før Elvis, så var der ingenting. Med Elvis, der startede hele ungdomskulturen. Før Elvis, der skulle de unge mennesker bare lytte til forældrenes musik og stemme, som forældrene gjorde. Men med ham begynder de altså at få en selvstændig plads og en selvstændig mening og deres egen penge og deres egen musik. Så han sætter jo en bølge i gang. Og det er jo mange år siden. Det er rigtig, rigtig mange år siden. Men det er jo interessant, at man skulle jo tro, at det døde ud på et eller andet tidspunkt. Men det bliver jo ved på en eller anden måde. Og han dør i 77. Det er mange, mange år siden, og man tænkte, det kan ikke blive ved. Men jeg har jo så haft den oplevelse, og også være fan af ham, mens han levede, selvom jeg jo ikke set ham, og ikke været i USA og set nogle af koncerterne. Så har jeg alligevel haft det med. Men mange af dem, der er i dag, de har jo blevet fan efter ham, efter hans død. Og det er fascinerende, at man spiller hans musik overalt.
Og man siger jo, at der ikke er et sekund på den her klode, hvor der ikke bliver spillet en Elvis-plade et eller andet sted i verden. Oh Lord, my God, when I'm in awesome wonder, consider all the joy thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. When through the woods and forest glades I wander, and og når man siger Elvis gospel, er det jo lidt, det er lidt sjovt, fordi Elvis han kopierede jo selv de andres, men det er som om, at når Elvis synger det, så bliver det alligevel, det bliver hans eget, selvom han bare kopierer det fuldstændig. Ja. Men tror du ikke, du kan også mærke, at han har ligesom mere hjerte med? Jo, og det er også, det mærker jeg jo også, når jeg synger de der sange i kirken, at sådan indimellem, og sådan er det jo også med musik i det hele taget, men indimellem så rammer man lige det der øjeblik, hvor at det hele bare går op i en højere enhed. Ja. Og det sker det også. Som om der bliver... Ja, der bliver ligesom forbindelse til noget højere, ikke? Ja. Og så af og til ser jeg jo også, at folk bliver rørt over det. Ja, men det er og det er jo dejligt, fordi så har man jo, så synes man jo, at man har, så har man fået fat i noget, ikke? Så har man gjort det på den rigtige måde. Altså jeg fornemmer jo også, når man lytter til hans koncertoptagelser, når han synger How Great Thou Art. Ja. Altså, det er jo ligesom, han går ind i en gudstjenesterum lige midt i hele koncerten. Og på en helt naturlig måde også. Der er ingen tvivl om, at det har betydet meget for ham. Det har det helt sikkert, ja. Og det er jo også den fascination, jeg har af det, altså når jeg fortæller om Elvis altså, i kirkelige kredse, altså, så synes jeg, det er vigtigt at sige, at det var sådan en integreret del af ham. Og det lever han på en eller anden måde ud i, specielt i gospelgenren. Ja, men jeg tror, gospelgenren var en nødvendighed for ham. Altså, det var ligesom hans måde at både få forbindelse til opad, men også jordforbindelsen. Altså, det var også hans ståsted, og det var hans måde at overleve i det der moras, han også var i. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Og når han skulle slappe af, når han skulle jamme med vennerne, når han skulle varme sin stemme op, så var det altid spiritual og gospelsangen, han vendte tilbage til. Crying in the Chapel. På et tidspunkt kommer i midt-60'erne, hvor Elvis var måske på vej lidt ned i popularitet, hvor det var den ene tossede film efter den anden, så kommer den her Crying in the Chapel, som lige pludselig griber hele verden igen. De eneste Grammy Awards, han har fået, Elvis, det er for de religiøse albums. Det har spillet en afgørende rolle. Den første single, jeg havde, var In My Father's House. Igen ordret gengivelse af Johannes kapitel 14, hvor Jesus siger, i mit hus er der mange boliger. Hvis ikke, havde jeg så sagt til jer, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Når jeg kommer tilbage, så skal I så når I dør, så er der en plads rede for jer i himlen. Den synger Elvis igen på en fantastisk måde, og så man kan også fornemme hvert ord og den glæde og den betydning, det havde for ham at synge den specielle genre, altså gospelgenren. Så den vender jeg tit tilbage til. Jeg tror aldrig, jeg har skrevet så mange begravelsestaler om en tekst netop som In My Father's House, eller
I Guds hus er der mange boliger. Så det er god musik, og det er en god historie, og det griber folk. Og det er en historie, som af en eller anden årsag måske aldrig vil dø. Fordi den er så mytisk, den er så fascinerende. Den her fattige mand, som kom til at eje alting, og som dør som en ensom medicin, ødelagt mand i en alder af 42 år. Og så lever musikken videre, historien videre, hele hypen omkring ham lever videre. Tusinder kommer til Graceland og lever sig ind i den her historie. You saw me crying in the temple. The tears I shed were tears of joy. I know the meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Just a plain and simple chapel where humble people go to pray. I pray the Lord that I'll grow stronger as I live from day to day. I've searched and I've searched, but I couldn't find no way on earth to gain peace of mind. Now I'm happy in the chapel where people on one accord. Yes, we gather in the chapel just to sing and praise the Lord. You'll search and you'll search, but you'll never find no way on earth to gain peace of mind. Take your trouble to the chapel. Get down on your knees and pray, and your burdens will be lighter, and you'll surely find your way. And you'll surely find the way. Men det ligger jo som en rød tråd igennem hele hans liv, ikke også? Altså hans kristne tro. Og det er jo for os, der har det tæt ind på livet, altså en fascinerende historie, delhistorie, ikke? Men det er jo også noget, som jo er blevet mere anerkendt i dag, at nogle af kunstnerne også har religiøse numre på programmet. Ja. Det er ikke noget, vi ser så meget med de danske, men det er alligevel ved at komme ind, at der er et nummer, som har en eller anden religiøs tone i sig på en CD. Men det er klart, at for Elvis var det noget helt centralt. Også hans liv og hans charities, altså alle de ting, han gav, og de ting, han støttede, hospitaler. Og der var meget den næste kærlighed fra hans side. Der, ikke? Det var der bestemt. Ja. Og de der gospelplader, han indsang, det var jo heller ikke, pladeselskabet var jo ikke begejstret for det, at de skulle indspilles, fordi de troede ikke på det i starten i hvert fald. Men det ville han jo. Altså, der satte han sin vilje igennem. Altså, ellers så var han jo meget styret af andre, der sagde, hvad han skulle. Ikke? Men det insisterede han på. Men fik jo også meget succes med det. Ja, det var der, han fik sin Grammy'er, for eksempel. Ikke? For eksempel How Great Thou Art, den fik han jo 2 Grammy'er for i 2 forskellige versioner. Ikke? Det har været noget helt centralt for ham. Og det er jo det, som vi gerne vil have, altså det der med, at kristendommen er ikke bare noget, man har
hen i kirken søndag formiddag, men at det er en eller anden måde en integreret del af ens liv, og det også betyder noget for ens måde at tænke på, og ens måde at handle på. Ja, det gør det da. Det gjorde det for ham, og det gør det sådan set for rigtig mange mennesker, men ofte er jo kristendom noget, man holder meget tæt ind på livet. Og man skilter ikke sådan med. Nej, det gør man godt nok ikke. Og jeg går ikke i kirke, men jeg går måske til barnedåb og sådan noget. Ikke? Men altså det der naturlige ting, som man ser i USA, og som Elvis er, den har vi ikke herhjemme. Det kunne man godt sådan set lidt efter. Ja, det kunne man godt, ja. Shackled by a heavy burden, 'neath a load of guilt and shame, then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. He touched me, oh, he touched me, and oh, the joy that floats my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Oh, since I met this blessed Savior, and since he cleansed and made me whole, oh, I'll never cease to praise him. I'll shout it while eternity rolls. He touched me, oh, he touched me, and oh, the joy that floats my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Myten om denne her fantastiske fyr, som ser godt ud, som har et stort talent og forvalter det på en helt rigtig måde, den lever jo stærkt og godt. Vi sidder jo her i sådan et museum for ham, et mausoleum for ham næsten, ikke? Og alligevel, hvis man ser på historien, så er det en overvægtig, kvapset fyr, omtoget af medicin og omgivet af sådan et vrangbillede på en familie, som består af sådan en flok rygklapper og nasserøve. Altså, hvordan kan den rene myte overleve, og ikke den anden? Ja, altså det er jo også, at man sorterer. Hvis man elsker sin ægtefælle for eksempel, ikke, og gør det hele livet igennem, jamen så ser man jo på hende med kærlighedens øjne. Og ligesom man kigger på sig selv, og så ser man jo, altså så lægger man jo ikke mærke til rynkerne og alt sådan noget, man ser sig selv i en anden skikkelse. Sådan tror jeg også, det var med fascinationen af Elvis. Altså på det tidspunkt, hvor han er den her mastodont, jamen så der er noget, man lægger væk. Og i juni 1977 var Elvis rigtig, rigtig fed, for at sige det mildt. Og der er der et tv-hold, der følger ham på nogle koncerter. Der er en dansk, Annette Wolf, som er producent på den. Og der er han jo, det er frygteligt at se. Og jeg har set den efterfølgende, og jeg bliver så ked af det, fordi han er virkelig syg, og han kan ikke... Han synger Unchained Melody, hvor han sidder og spiller på klaver, men man kan se, at det ikke er ham, der spiller, fordi at fingrene passer slet ikke med anslagene, og han kan ikke stå på scenen, og han går rundt og sveder, men alligevel, selvom han virker som om, han jo slet ikke er til stede, så synger han jo den der Unchained Melody på en fantastisk måde. Stemmen var der stadigvæk.
Og så lige pludselig, så kigger man væk fra, fordi man holder så meget af den person og den stemme, og den var der stadigvæk. Det er jo en fantastisk stemme. Også lige 2 måneder før han dør. Fuldstændig ødelagt. Så stemmen bliver ved med at være der. Og for langt de fleste mennesker, de så ham jo ikke som den der mastodont. Altså, vi så billederne, hvor han stadigvæk var fit, og vi hørte musikken, hvor han stadigvæk havde stemmen. Så jeg tror også, det kom bag på mange, at han rent menneskeligt set og kropsligt var begyndt at fade ud og var en helt anden end den drøm der. Vi så ham stadigvæk som den der fitte, flotte fyr, som havde en fantastisk stemme. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto, and his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need is another little hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child is a helping hand, a hero to be an angry young man someday. Take a look at you and me. Are we too blind to see? Or do we simply turn our heads and look the other way? Well, the world turns, and a hungry little boy with a runny nose plays in the street as the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns, so he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal, and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, tries to run, but he don't get far, and his mama cries. As a crowd gathers round, an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. And as her young man dies, on a cold and gray Chicago morning, another little baby child is born in the ghetto. In the ghetto. In the ghetto.